Kent Lund? Yes. Matchvinder med et par mål i dag. Ja. Hvad var det? Det var dejligt. Ja, for man må sige, at I har været lidt ramt af ikke at kunne lave mål her de seneste kampe. Ja, vi har været ramt lidt på selvtilliden, og det har været mere stolpe ud end stolpe ind. Så er det dejligt, at som Palle han siger, ketchup-effekten den kommer. Så nu er der kommet tre mål på de seneste to kampe. Hvad det gjorde anderledes i dag? Jeg tror bare, at vi har aftalt indbyrdes, at vi starter ligesom forfra. Og så gælder det bare om at falde tilbage til de gamle dyder, arbejde hårdt, og så stå godt i kæderne, og så bare hjælpe hinanden. Men var det ligefrem jeres målmand, der skulle vise jer vejen? I dag, der må jeg nok sige, at jeg har aldrig set en målmand score så flot et mål før. Så kæmpe cadeau til Sune. Det giver ligesom en tro på tingene. Ja, så skal han da i hvert fald ikke stå i forreste række. Nu må I også vise, I kan. Ja, det er det. Så er det dejligt, at jeg også får skudt nogen ind i dag, så jeg kan holde ham lidt bag mig. Giver det lidt mere tro på de kommende kampe, eller hvad? Ja, det gør det. Det gør det helt sikkert. Vi kommer med lidt med selv til det nu, og får ligesom en gang i det, og forhåbentlig er det en start på en steam. Og jeg vil selvfølgelig tillykke med og tillykke med som dansk spiller. Tak. Det er det første gang. Det var sgu hårdt trængt. Ja. Og det var også et glæder mig, så du fik banket nogen ind. Ja, præcis. Det var dejligt. Ja. Tillykke med i hvert fald, dansk spiller. Så er det selvfølgelig byttes ned i vores marken. Det er i orden. Tak for det.